Niels. Ja, kæresten og mig, vi lige flyttet sammen. Så har vi sat vores lejlighed til salg. Og vi var så fornuftige, at vi indhentede nogle tilbud fra forskellige mæglere. Og der har vi virkelig kunne finde ud af, at det kunne i hvert fald godt betale sig. Vi har tjent 100.000 på det. EDC-mæglerne. Det koster ikke noget at spørge. QH Kviktank er lige med lavpris. Sådan er det bare. The time has come to capture the truth. The Samsung camera phone with rotating lens. Answer the call. Er det ikke den gamle frisør derovre? Jo. Ja, han er jo gået ind og blevet blind. Han klipper stadig. Ah, hvordan det? Ja, kender jo alle hovederne. Det er ligesom et totalkredit. Det er utroligt, hvad der kan lade sig gøre, når man kender hinanden. Ja, så er det jo nok i god sammen, skal jeg farve sit hår. Er det noget, du går og tænker på da? Ja, hvorfor ikke? Hov, der er præsten. Totalkredit er skabt af lokale banker, sparekasser og andelskasser for at styrke det lokale. Bare se efter det gule X fra Totalkredit. Hej. Hej. Jeg vil gerne se på nogle striber. Det er til min kæreste. Ja. Ja, hun er model. Skal der sidde noget ansigtspleje? Jeg har faktisk mere tænkt på, hvis jeg havde noget til fødderne. Nå ja, hun går vel også meget? Nej, hun sidder faktisk mest ned eller står. Det kan være, du kender hende. Jeg har da et par billeder af hende. Hun er fodmodel, skal jeg sige dig. Supermodel. Lige nu har vi gode tilbud til dine fødder. Så gå efter striberne og lige ind i Matas. Det er bare et godt råd. New York City Man. Den ultimative Lou Reed-samling. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Oh, Lou Reed. En levende rocklegende. Hør hele historien på New York City Man. Grundlovsdag kan du tage med på ganske særlige arbejdsdage på en ganske særlig tv-station. Jeg ringer fra en tv-station, der hedder TV Glad. Og møde nogle ganske særlige reportere, der knokler for at lave smilende fjernsyn med både kendte og ukendte. Min arbejdsplads. Det er jo ikke et eller andet cirkus, vel? Godt nok er det, at laver vi tv for udviklingshemmede, men vi behøver jo ikke at opføre os som åndssvage. Følg med på TV Glad. Første gang grundlovsdag kl. 20 her på TV 2. So I'll be alone here tonight. Didn't they tell you? It's just you and them. Se Ole Bornedals Hollywood-udgave af succesthrilleren Nattevagten. There's someone very dangerous standing right behind you in the dark, breathing down your neck. Ewan McGregor, Nick Nolte i Ole Bornedals Nightwatch. I morgen 21.45 på TV2. Alle fantasier og frække sexleje får frit løb i den erotiske serie Skjulte Længsler. Se med 5 minutter over 2. Men først kan du se dramaet fra 1997 om det tyrkiske bad.